Okay, det må jeg faktisk ikke sige. Det er Robin Lamses. Ej, ved du hvad? Jeg gør det alligevel. Hej folkens! Jeg spiller Magicka her. Er det ikke fedt? Men jeg ved ikke, det bliver en kort intro. Jeg tror bare, jeg vil gang. Ja. Thomas kommer ikke med lige forløbig. Men nu skal jeg nok give stille, så jeg kan høre historien. Of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards. Once upon a time, in a land known as Midgard, there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten. With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan. And so, Grimnir's disciples were expelled from the Order, and he himself was, for all time, imprisoned at World's End. All because of his dangerous lust for knowledge. Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more. Aside from the increased number of monsters attacking the good villages. And of course the warlord Khan, who had united the Orc tribes and now threatened the great city of Havendir. But in the dusty gloom of Castle Aldraheim, where the Order of Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils were about to embark on a journey that would prevent the world from changing forever. Fin lille tale, synes I ikke? Nå, nu går det så i gang. Jeg tager også lige tutorial med, så til dem, der ikke kender det. Er I færdige? Det er Vlad. I'm Vlad, not a vampire. Okay. Ja. Jeg kan ikke bruge nogen af mine spells. Og jeg har sådan set bare valgt den. Jeg har bare egentlig sådan set bare valgt den normale, wizard. Fordi jeg tænkte, at jeg vil ikke, jeg vil ikke bruge så meget tid på at vælge en mand. Det gør alligevel ikke nogen særlig stor forskel. Og jeg ved hvad, Thomas er med på Skype snart. Han har lige ude at spise. Surprise! We already started the party and I'm afraid we are almost out of cheese. Hvis jeg havde skills lige nu, så havde jeg nakket ham der. Hvis de har spist alt min cheese, så bliver jeg skidesur. I'm Grimnir and I can skills with my magic. Oops. Ow. You must try to find a route out of the dungeon while we blah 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 blah. The safe word is banana. Boom boom. Ja, jeg skal nok forklare jer. Ved at heale jer selv, så trykker I på W, og så trykker I på musehjulet. Så hvis I kan vælge hvilken som helst spil, I er spilbar, som er under manden her. Og når I har den spil under ham, I er spilbar, så hvis I trykker, på musehjulet, hvis I trykker på det, så bruger I, uanset hvilken spil det er der, så bruger I den på jer selv. Så nu bruger jeg lige dødt. Bum. Så fik jeg den i hovedet. Så nu skal jeg smadre den der. Jeg charger. Prøv at vente.
Nu skal jeg lige se. Det her, hvis I bruger det her på et monster, så dør de med det samme. Ja, undskyld. Ja. Så skal jeg så bruge fire. Det gør jeg ved at trykke F. Og den måde, jeg bruger spillene på, det er at holde højre klik nede. Wow. Pyro. Så skal jeg... Så jeg skal bruge lyn. Nej, hvad er det, jeg skal bruge? Oh ja. Yeah. Var det lige awesome, eller hvad? Jeg tror, det var det, man skulle... Nå nej, man skulle selvfølgelig lave en stråle ud af det. Så ja. Det her, det er en stråle. Så hvis du blander den sammen med det her, så bliver det en ildstråle. Bum, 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 bum. Vent, så kan jeg lige bruge... jeg kan ikke bruge... Stop. Se, så gør jeg det her. Hvis I skal lave en spade rundt om jer selv, så holder I shift ned og bruger den. Og det vil sige, hvis der er 2 af de der, så skal I bare lave den. Arcane. Kan man ikke også bare gøre sådan her? Og man bliver sgu nødt til at gøre sådan her. Sådan. Altså, tutorialen, den er ret let. Så ja, jeg tror det er vin, det er, men... Så ja. Se, hvis der er noget vand eller noget flydende, så kan I bruge is på det, så fryser den. Men kun midlertidigt, så ja. Her, der skal vi så bruge vand, og for at vi kan komme forbi her. Ja. Se, så ligger der en bog her. Det er så haste. Come on. Den gør så sådan, at så kan du løbe hurtigt. Så skal når I lærer en magic, så skal I trykke mellemrum for at aktivere den. Når I lærer en magic. Dem vil jeg gå ud fra, at jeg skal dræbe. Okay, jeg skal lige huske, hvordan man gør. Jeg har ikke lært skjold endnu. Se, der healer jeg lige mig selv. Må jeg vise jer en god måde at heale jer selv på? Nå, det kan man først, når man bruger skjold. Bum, bum. Se, så trækker vi det håndtag, så kommer der en boss herinde. Den er rimelig let, så vidt jeg husker. Jeg har, sammen med min lillebror, så har jeg klaret rigtig langt ned igen. Come on. Hvad er det, han vil have mig til? Skal jeg bare prøve at charge den her for vildt, og så... Bum, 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 bum. You are dead man, not big surprise. Hej hej. Det var pænt lidt. Ved I godt, dem der, de kommer som folk, der ting, som ikke er bosser, bare sådan nogle normale. You made it. Han er en skide til ham der. Så. Okay, jeg bruger den mest smertefulde død. Det må være. Det var så ikke det. Nej, det var heller ikke det. Det her. Det var heller ikke det. Det her. Hehe. Ellers så gør jeg bare. Jeg bønner alle. Så kan I lære det. Så nogle røvhuller, de har holdt en dårlig fødselsdag. Så skal jeg... Ja, nu går jeg bare ud. Jeg kan godt... Hvis I synes det, så kunne jeg godt lave
Magicka, The Stars Will Lift. Men det kunne måske. Checkpoint. Jeg kan ikke huske, når du logger ud, gemmer det så checkpoints. Come on. Ja, det er helt sikkert godt blive det. Se, han er en boss ham her. Vil I se det? Boss. Skal lige bruge en rigtig skill på ham. Okay, prøv lige. Jeg skal lige udforske dem lidt. Altså skjold. S. F. Skills. Ja, det er et stykke tid siden, jeg spillede det. Og sejt. Indesejr. Se, der gjorde det der med fryse. Nu kommer der vist et checkpoint. Ja. Checkpoints. Jeg laver ikke episoden så lang. Jeg tror, jeg laver den ikke så lang igen. Det var ikke så længe. Fordi, altså det her, det er bare en sidevideo, jeg laver. Det vi lukker ind. Ja, det er fint. Oh my god. Jeg har ingen chance. Gisp. Nej, det gør det meget farligt. Jeg laver bare minefield. Kom! Goblins! Hej. Okay, det var så ikke så klogt. Hehe. Det er en af mine yndlingsmetoder. Okay, jeg kan heal andre mere effektivt, end jeg kan heale mig selv. Ja. Og jeg kan også bruge sværd. Lyssna! Ni börjar leda sig sätt kompletta spelen. Jeg tror, jeg har en dame. Men jeg har i hvert fald sådan en underlig stemme. Come on. Hjælp. Oh yeah. Skills. Jeg elsker soundtracket i Magicka. Luk din røv. De sviner os til. Ja, okay, det er flot. Jeg har 2 liv. Er der ikke et checkpoint? Skal jeg prøve at dræbe ham her inden? Det er meningen, han skal dø. At trolden dræber ham. Og så, oh no. Jeg laver bare et skjold for mig. Jeg er klar til, når den har nakket alle, så bruger jeg den. Det var altså ikke så svært. No, the captain. No, the captain is dead. No. Senkonje har blodjo? No! Captain Andrea! Det må spætte mig hammet. Det er bedre, det er. Gå. Det lyder sgu da ikke som engelsk.
Nogle af ordene kan jeg godt høre. Flyt dig. Ah! Skide til. Jeg ved hvad. Jeg tror, at det bliver slutningen på den episode. Hvis I får lige lov at se den her. Our young and bold wizards set forth on their quest, guiding them through the perils of the world as the dashing, handsome Vlad, who is by no means a vampire. As they approached Fonskukker Forest, it became clear that there was evil afoot. Undskyld. Ja. Hvad er det for... Hvor har de ikke noget ansigt? Slenderman. Slenderman, det... mig og Thomas, vi kommer måske til at lave det. Men... det var slutningen på denne episode. Vi slutter med... det her. Hej hej!